Hvor mange af jer har været her siden i onsdags? Hvor mange af jer har været siden i tirsdags? Hvor mange af jer har været siden i mandags? Hvor mange af jer har været siden i søndags? Hvor mange af jer har været her siden i lørdags? Det er det første år siden jeg var 17, at jeg ikke bor sammen med jer derude, mine damer og herrer. Og jeg vil bare gerne have lov til at sige, det er kun fordi vi har haft pisse travlt og spillet andre steder. For ellers så havde jeg ligget der trofast sammen med jer, mine damer og herrer. Men selvom at man kan ligge ude i smatten og drikke varme bajer og mærkelig papvin, så synes jeg stadigvæk godt, at man kan være en fucking superstar. Superstar. Faktum nummer to.
I aften skal vi alle sammen op og se Kendrick Lamar.